Så skal vi til gymnastikopvisning fra Eskilstrup, som vi jo følger i dag. Eskilstrup på Falster og Per Kolstrup Vinkel. De 35 gymnaster skal være om 2 uger afsted til Uganda. Er det første Eskilstrup Gymnastikforening sender? Er det første hold Nu klæder den ikke. Er det første hold Eskilstrup Gymnastikforening sender et hold afsted på sådan en tur? Det er det bestemt ikke. Faktisk er det blevet lidt af en tradition her i Eskilstrup, at man drager udland. Og man drager ikke bare til Paris eller London. Man drager til steder som Argentina, Bali og Vietnam. Og jeg har fanget formanden for Eskilstrup Gymnastikforening, Torben Mathisen. Og kan du prøve at forklare, hvordan fandt man overhovedet på, at man skulle drage så langt væk på rejser? Jamen det gjorde vi det. Vi har igennem forskellige år rejst langt væk med dem, hvor vi blandt andet har været Argentina og Vietnam. Nu fandt det så på Uganda. Og det er blandt andet, fordi de selv har haft en oplevelse. De importører har jo selv været ude at rejse og vil gerne give oplevelsen videre. Og Uganda er jo et land, hvor man oplever noget helt andet kulturelt, end vi har i Danmark. Så det bliver en stor oplevelse for dem. Og det er jo gymnastik, der er i højsædet, som man kan se her bag os i fuld gang. Men hvad skal den her tur give gymnasterne andet end bare gymnastik? Jamen det giver jo et utroligt stort sammenhold, at de har haft 2-3 år turné i Uganda, et fremmed land. Der bliver lagt meget utroligt vægt på, at de skulle kunne finde ud af det. Man kan ikke bare lige tage hjem, hvis ikke man ønsker at være i gruppen. Så det er jo samværet, det er fællesskabet, der er omdrejningspunktet. Nu kan vi se, at Eskilstrup er jo ikke nogen stor by, men alligevel så er der blevet rigtig mange mennesker frem for at give dem et flot farvel her. Hvad betyder det for Eskilstrup som by, at man har sådan et hold som det Uganda-hold her til ligesom at samle sammen? Ja, det betyder utroligt meget. Altså i Eskilstrup her har vi et rigt foreningsliv, og der er ingen tvivl om, at i gymnastikkredsen, der ved alle, hvor Eskilstrup ligger. Og det er helt sikkert også, at når vi har et rigt foreningsliv, så kan vi også måske på sigt tro, at der måske er tilflyttere til Eskilstrup her i området. Men nu ser vi dem her give den sidste opvisning. Hvordan bliver det at sende dem afsted, så de er dernede? Jamen det bliver stort, det er lidt modigt og sige afsked til dem, men altså det er helt klart, det vinder en kanonstor oplevelse for dem dernede. Og vi kan se her bag os, at publikum de rejser sig op. Gymnastikopstillingen er lige blevet færdig. Og når vi vender tilbage hernede til Eskilstrup lidt senere, så har vi fanget nogle af de flotte gymnaster til en snak om, hvordan det bliver at tage til Uganda, og ikke mindst, hvordan opvisningen i dag er gået.